Regninger. Ikke andet regninger. Jeg mangler simpelthen et nyt nummer til mit cirkus. Noget, der kan give penge i kassen og lokke noget publikum til. Ja, undskyld her, cirkusdirektør. Jeg kunne ikke undgå at høre, hvad du sagde. Ja, jeg har simpelthen en løsning til dig. Og det har du, ja. og hvem er du? Nå, ja, undskyld. Jeg hedder professor Ulala. Ja, og jeg vil gerne imponere med mit fantastiske loppecirkus. Ikke loppecirkus. Ja. Loppecirkus, det har ikke reddet noget som helst i verdenshistorien. Ja, jeg ved jo godt, at loppecirkus ikke nødvendigvis er så populært. Nej, det tør svagt antydes. Ja, det kan selvfølgelig have noget at gøre med, at lopperne er lidt små, så de kan være lidt svære at se på scenen. Bingo! Ja, farvel! Ja, men jeg har netop arbejdet på en løsning. Ja, hvis jeg må have lov at præsentere Mega-loppen Lars. Det der, det har aldrig nogensinde været en loppe. Ja, det er da bare en mand, der er klædt ud, og han er klædt ret ringe ud. Lars er skam bare en meget sjælden art. Ja, han er arten Pulens irritans. Ja, han kommer fra de mest øde egne af Borneo. En invasiv art. Ja, og hvad kan han så? Ja, hvad kan han? Hvad mener du? Ja, jeg mener, hvis han skal optræde i mit cirkus, så skal han jo ligesom kunne et eller andet. Ja. Altså, et nummer. Kan han hoppe igennem sådan en ring af ild? Nej, du må endelig ikke sige ild. Nej, Lars har lidt dårlige erfaringer med ild. Ja. Okay. Kan han så hoppe igennem en ring uden ild? Det forholder sig sådan, at Lars lider af cirkulusfobi. Cirkus hvad for noget? Ja, cirkulusfobi. Ja, det er angsten fra runde genstande. Vi har fået ham udredt ved akutpsykiatrien efter 7 års ventetid. Okay, jamen hvad så? Kan han så sådan trække en lille vogn, eller hvad kan han? Lars har lidt med lænden. Altså, Lars han kan ikke trække en lille vogn, og han kan ikke hoppe igennem en ring af ild. Når han ikke kan nogen ting, så kan jeg ikke se, hvad jeg kan bruge ham til. Lars kan suge blod. Okay. Ja, han er værre blodsuger. Og det er nævnt en loppe, der ikke kan suge blod. Det er jo ligesom det, de lever af. Ja, men Lars skal suge meget blod. Hvor meget? Ja, på en god dag et par liter. Det kan skattevæsenet klare på 2 minutter. Lars har suget blod af meget kendte mennesker. Jo, meget kendte. Hvem da? For eksempel Ulrik Wilbæk. Ja, Lars var godt nok lidt skidtmads et par dage derefter, men de kom ovenpå igen. Jamen altså, godt nok er Ulrik bleg, men jeg tror faktisk, han er født bleg. Og desuden så en afgående borgmester er jo ikke kendt nok. Må bare Michael Jackson? Er han er død? Ja, det var Lars jo. Ja, det var så det vi. Prøv at høre. Hvis det er alt, hvad han kan, så må vi vinke farvel til hinanden. Hvad med det nye byråd? Er de specielt blege? Nej, men blodfattige. Hey, kammerat. Altså, vi er lige midt i noget, du kan ikke bare sådan komme brasen. Ja, området er solgt. Vi skal til at bygge herinde. Vi begynder et højhus her om 10 minutter. Okay. Ved du hvad? Jeg elsker stand-up. Og hvis du nu lige stiller dig herover og venter, ikke, så kan du komme ind og vise dit nummer, når vi lige er færdige her, ikke også? Nej, altså, det er min chef, der har købt området her. Han fik det billigt, for det var en giftgrund, og vi regner med at være oppe i 3. sals højde inden mandag. Så kan myndighederne og arbejdstilsynet rende og hoppe. Jeg elsker satire, men du bliver altså nødt til at vente med at vise det, til vi lige er færdige her. Nej, hvis ikke du tror på det, så kan du ringe til min chef. Din chef? For ind i... Er din chef en bak? Jeg kan få Lars til at suge blod ud af ham. Nej, det kan du ikke, fordi fedt er beton. Find et tårn sig bygge vil, der skal være penthouse til. 12 etager, gerne flere, skal kommunen acceptere, for det plejer
Byg ikke højere end murene være. Det gælder også for en milliardær. Putter hans skrald i betongen, skal du nok ikke gå ud på balkongen. Byen har det svært med at bede om lov. Bygge tilladelser til husbehov. Han kan dog stadigvæk føle sig tryg, for i Viborg kan finde altid byg. Det er svært at holde ud med de mange strafforbud. Vi bliver evige og altid trynet af det satans arbejdstilsynet. Men kommunen er det en anden snak. Den er venner med Finn Bak. Prøv at høre her. Jeg kan faktisk ikke lide de der høje, grå betonbygninger. I bygger alle vejene. Men skulle det blive et problem, så får vi bare en eller anden børnehaveklasse til at fingermale lidt derpå, så bliver alle glade. Tårnet passer ikke ind, men det rager Finn en pind. Middelalder op i rumpen, ned med lortet i hele dumpen. Og det går jo som en leg med kommunen på den galej. Byg ikke højere end Ulriksborg 12. Det er kun skidt for et godt parforhold. Mon ikke selerne sprænger, når han vil bygge hans penis forlænger. Hvis nu bundlinjen synes lidt flov, ved vi at byrådet giver ham lov. Finn ler jo sidst efter alle har stemt, både Njalston og Bølgen er glemt. Så I kan nok forstå, at I bliver nødt til at forlade området med det samme, og jeg kan faktisk høre alle maskinerne ude i det fjerne. Prøv nu lige at stoppe et øjeblik. Har I overhovedet en tilladelse til at bygge et højhus her? Tilladelse. Tilladelse. Det er bakgruppen. Vi behøver sgu da ikke nogen tilladelse. Prøv at høre her. Hvis Lars han kan suge 6 liter blod lige nu, så er I hyret. Ja, så er